En øl, tak. Hvad skulle det være? En øl, tak. Har det været en hård dag? Ja, en lang historie. Nogle af mine venner introducerede mig for 2 mænd. De gav mig et tilbud, som jeg ikke kunne afslå. Min afhængighed blev værre, og jeg blev ved med at kontakte dem. Min gæld blev større og større. Jeg prøvede på at skjule mig, men til sidst fandt de min adresse. Hvor er pengene? Kom med pengene! Jeg har ingen penge. Kom med pengene! Jeg har ingen! Kom med dem! Skal de penge, det skal være nu! Jeg har ingen! Kom så med dem! Jeg har ingen! Jeg går ud fra, at vi godt kan lave et lille kompromis med dig. Som mor. Hvis du gør os en tjeneste, er vi villige til at slette din gæld. Nu skal jeg vise dig. Hvis du skaffer ham her af vejen, så er vi villige til at lade dig slippe. Og det var så hele historien.